Ja, her ser vi så en kyststrækning, som vi er 4 mennesker, der er rigtig glade for at se. Det vi kigger ind på, det er Spanien, Baskerlandet, nordvestlige del af Spanien, og vi har lige krydset Biscayen, og det er faktisk gået forbavsende godt. Vi er ved at være trætte og udmattede, og vi glæder os alle sammen til at komme i havn. Nu får vi lige et kommentar fra alle besætningsmedlemmer. Yngste medlem først. Nej, ikke mig først. Nej, ældste først. Ældste først. Ældste først. Det er jo mig. Jeg glæder mig til at komme i land. Kan vi lige få en kommentar? Hej. Hvad skal jeg sige? Glæder os til at komme i land. Det har været en lang tur. Vi tog afsted fra Navarra kl. 10 tirsdag formiddag. Og klokken er nu 10 minutter i 2. Torsdag. Eftermiddag. Og det er faktisk Villingers fødselsdag i dag. Ja. 10. september. Vi har sunget fødselsdagssang. Ja, vi har sunget fødselsdagssang. Det har været en okay tur. Vi har kun været moderat søsyg. Ikke voldsomt søsyg hele tiden. Altså Celeste, Oliver og jeg. Og at Biscayen har vel vist sig fra den pæne side, vil jeg sige. Sådan hvad jeg skulle formode. Men 5 meter høje bølger, det er den der blevet til. Og 2 nattebesøg. 2 nattebesøg? Mm. Nå ja, vi har besøgt delfiner 2 gange. Første gang vi havde besøg, der var det stadigvæk lyst, der var en type, der har vi optaget en film. Og så har vi haft efterfølgende 2 gange. En gang, hvor de i hvert fald var der en halv time eller sådan noget. Jeg hørte dem. Først da jeg lå nede og sov, så kunne jeg høre, at de snakkede med hinanden, og så kom jeg op, så svømmede de stadigvæk langt på båden. Og på et tidspunkt, hvor jeg lå og sov, ja, jeg har sovet stort set hele turen. Jeg lå og sov heroppe, så lige pludselig kunne jeg høre sådan nogle klump. Det var da mærkeligt. Så var der delfiner, der var lige ved siden af mig. Så det er helt vildt. Men vi har desværre ikke set nogen tid. Heller ikke valer. Ja. Så skal vi gå over til næste medlem? Ja, hvad er det? Nå. Jo, jeg synes også, det var flot. Det er en god kommentar. Hej Celeste. Dit ansigt er i mørk. Har du ikke lige fået det ud i lysen? Nej, det var dejligt. Jeg trænger til et bad. Så. Man kan slet ikke se de kønne ansigt. Ja, nu kan man se det. Jeg kommer tættere på. Så når vi kommer i land, så er det bare... Først så skal vi ned og kysse jorden. Og så er det ellers bare i bad og restituere. Hvad skal du i morgen aften? Der skal jeg ud og spise lækker middag, som far har puttet os alle sammen på, fordi at trods søsyn, så har vi holdt humøret højt. Så det vil far gerne belønne med lige, hvad vi vil have fra menukortet. Det er nemlig rigtigt. Skal vi lige tage den? Herude ser vi Atlanterhavet. Faktisk. Og derude der er Biscayen. Og herinde der har vi så den nordspanske kyst. Prøv at se, den her panorerer ind. Det er faktisk rigtig flot sceneri her. Ja. Slut på det. Jeg glemte lige Oliver, yngste mand. Han skulle også lige sige noget. Kom her. Det er lidt meget zoomet ind. Man kan godt se de pandehår. Sådan. Hej. Det er klipper. Ja. Eller, det er klipper. Og det er far. Det er kamera. Og hej. Vi er kommet af Biscayen. Og vi skal snart i havn. La Coruña, ja. Jeg skulle lige være sikker, fordi
Også nogle andre havne. Lavarak har der også været. Jeg bødte lige lidt rundt på den der, så der kan du en ja. Og det glæder vi os til. Ja. Okay. Men desværre har vi ikke set nogen flyvefisk, så... Og vi har heller ikke fået fanget nogen fisk. Nej, vi har heller ikke Bølgerne var simpelthen for store til, at vi kunne fiske hen over Biscayen. Ja. Så... Det slæbte ud ikke rigtigt. Og så har vi tabt noget i Biscayen, Oliver. Ja, vi har tabt en spand og en benzindunk. Ja. Det røg simpelthen bare over bord. Ja. Men vi har stadigvæk vores gode humør, ikke også? Jo. Ja. Lad os håbe, der er en eller anden fattig mand, der finder den der benzindunk, så kan han bruge den til noget. Ja. Skal vi slutte her? Ja. Kom!